Det var klart. Så har vi... Man kan ikke stå med fingre i lommerne, når hun snakker hende. Og vi starter sådan set med dem, der har Egon, vi står med hende i lommen. vunden i dag. Altså dem, vi kalder ølgårdmester. Og det bliver så ølgård 5. Er det vores? Skal vi give dem en hånd? Det er vores. Ja, det er sgu da vores. Ja, det er Jo, det er godt, det er. Jeg tror, det var 4 eller 3. Jeg er kommet så langt her. Der er en lille timer til jer. Vi er gode. Jeg kan jo komme sådan her, og jeg vinde. Det var en 5 euro også. Ja, nok med. Og tak. Det kunne lige godt få musen til at smide her. De skød 2,7 over deres snit. Der var så også nogen, der skød noget under deres snit. Det er så dem, der vinder æren af at være arrangør af arrangementet næste år. De skød 5 under deres snit. Og det er så Ølgård 2. De står her nu. De står her nu. Men de var så tæt på fuld af Ølgård 1. Meget tæt på. Ja, vi har taget dem så mange gange i turneringen, så vi ved, hvor langt vi kan gå med. Så har vi dagens bedste skytte. Det var så i dag, det var Lars. Efter en omskydning mod Ernst. 23-24. Så også en lille ting. Så er de ikke klar med under. Og så har vi bedste skytte over snit for Rar 2016. Egon Jensen. Hans snit, det var 17,0, så i dag der skal han 21,4. Skal han 21,4 i dag? Yes. Ej, I slutter på 21. Den kunne du slå godt igen. Nej, jeg kan nok sige, at Pandor ikke prøvede lort. Så har vi så også en, hvis man skal bruge et udtryk, som er meget oppe i medierne, det er nederen snit i dag. Så er vi der. Niklas. Vi synes, du skal have en Kasper Kroner, så du kan øve lidt. Han må næsten have 2. Vi kan i hvert fald se, at dem skulle bruge. Det er sikkert, det er bare en palle, der skal se sig. Og ligesom så har vi snakket snit for de andre, så skal jeg også høre, hvad Niklas har skudt. Han har skudt 30. I dag. Han er råd til. Start, han 13:30. Ja, og så er det også, vi har en vandrepokal. Og det er noget med bedste snitfølelse fra 16 til 17. Hvor er vores kvindelige skytte? Hun stod her. Jeg tog nogle lige herude. Du sidder helt der, gav Anja, vil du komme herop og modtage en vandrepokal? She's a killer queen, gunpowder and gelatine, dynamite with a laser beam, guaranteed to blow your mind. Recommended at the most sensational Hvis der er nogen, der har set resultaterne, så er de skrevet ind i det her. Jeg tror det ikke, det har vi godt set. Vi skal have hjem. Men generelt så synes jeg, at det har været en rigtig røvdårlig skydning for mange. Inklusive mig selv og Jørgen. Det var lige fået. Jeg havde egentlig forventet, at det kommer derover, han laver 24, men nej.
Hvis der var 5 højere, du var så gjort. Men tak for i aften, og tak for det fine mad, vi har fået også. Det var godt plantet. Yes. Jeg kan se, jeg har ikke været hjemme, jeg har været på ferie indtil i går. Men der har været i hvert fald nogle hold, som går videre til på lørdag. Hvem af jer herinde har gået videre? Ølgo 3 og 4. 3 og 4. Bare nævn Med det risiko på, for, sådan. at der bliver upopulær i bestyrelsen, så synes jeg, at alle dem, der går videre, de får en bajer. Alle jer, som ikke går videre. Vi får 2. Vi får 2. I kæmper jo godt, så I får selvfølgelig en bajer. Ja, det er 3 hold, der går videre. Har formanden ikke champagne med på lørdag, når vi står øverst på podiet? Skal vi ikke lige prøve at...